Så bliver vi klar til start. Anders, mand, du ved sgu da, jeg aldrig læser sammen. Jeg er nede på Gentofte og sådan, jeg blod i går. Vildt fedt, mand. Dude, hvorfor du nær blod? Det er vildt fedt, når jeg blod. Det tager kun en halv time. Så hjælper du også dem, der har brug for det. De skal sgu da ikke have mit blod. Det er jo, hvis du er bange for noget. Jeg er sgu da ikke bange for noget, mand. Chill, bror. Jeg siger bare, at du bør tjekke det ud. Hallo, det er Nabil. Hej Nabil, det er Dr. Amalie. Din bror Kumar er kommet meget slemt til skade. Hvad? Han ligger på Gentofte Hospital lige nu. Kumar! Hej Nabil. Ida, skynd dig ud på bloddepotet og find noget resus negativt. Det her der. Kumar, det skal nok gå. Amalie, det er en skandale. Vi har ikke mere end 0 negativt. Der er simpelthen ikke nok børn. Du er blod. I Gentofte og omegn. Nej! Hey, jeg skulle da noget negativt. Du fik et test af biologi. Vil du give dit blod, så du kan redde din bror? Okay. Eller Kumar. Ja, mand. Hey, hvad så? Tak for du var med sidste uge. Det er endnu et problem, mand. Det er endnu et problem. Vi brothers.